som Barcelona vandt med 3-1. Arda Turan løber Rakitic dybt, og det er meget, meget dårligt returløb. Det er glimrende aflevering til gengæld her. Det er et fremragende mål, det her. Opspillet i højre side, og så er en relativt smal sag for Munir, men super opspil til gengæld. Hvordan pokker kunne den ene aflevering fra Turan fixere 3 Athletic-spillere? Ja, for han trækker lige 3 spillere til sig, og så sætter han altså Rakitic afsted med hele opspillet helt ned fra målmanden. Op over højre siden er jo sublimt, og den her bold fra Rakitic ind til Munir, som også så skarp ud i sidste runde i returkampen mod Espanyol, scorer 2 mål. Det her det er et rigtig, rigtig godt angribermål. Lad os lige se den igen her, for det er netop bygget op helt nede fra keeper Ter Stegen. Men sekvensen her, prøv at se, hvor mange Athletic-spillere, der går på den aflevering der. Det er faktisk 4. Ja, det er så dårligt, og det er Leque, som ikke kommer ordentligt i pres. Det skal ikke tage noget fra hverken den lille aflevering der, eller denne her tværbold fra Kroaten. Nej, nu begynder han også at melde sig ind i kampen igen. Munir, som vi fik sit gennembrud i starten af sidste sæson, og som der har været meget, meget stille omkring. Nu kommer dybdeløbet måske for en Iñaki Williams, men Piqué er vågen. Iniesta, Sergio Roberto. Så kommer Neymar her. Det er godt lavet Neymar. Så er målet fuldstændig frit for Neymar. Ej, endnu et kæmpe koks i Athletics defensive rækker. Og 0-2 efter en god åbning på kampen af hjemmeholdet, så ser det nu kulsort ud. Ja, det er katastrofemål mod ham her, Ederlin. Men også højre forsvarsside. Så fuldstændig misforstår hinanden. Og så løber han bare igennem Neymar. Det første mål er fantastisk for Barcelona. Det her, det var en katastrofe, jeg ikke kan se. Ja, forstenede blikke, det kan man godt forstå. Og lad os få den igen og se, hvor helt eksakt det opstår, fordi egentlig er de jo i hvert fald i numerisk balance her. Og så bliver der simpelthen spillet bagom Echaita. Ja, han havde også en forfærdelig kamp på Camp Nou i weekenden. Fremragende aflevering. Sabin Merino, men finder man ikke vej frem til manden, der helst skal afslutte. Den kommer så her. Der er Nadoris, og så scorer han. Og så er der en lille smule spejl og liv tilbage i denne her pokalkvartfinale. Første store chance til ham. Og så er han jo i besiddelse af den skarphed, vi har efterlyst hele kampen. Ja, når vi roser Barcelona for at forsvare rigtig godt. De sidste 10 minutter har de været tilbage i lænestolen. Og den her, jamen det er dårligt først af Sabin Merino, som ikke når at kigge op. Der er de Alves ukoncentreret. Og så er der ubalance dernede. Så sparker han den ind. Første gang Barcelona måske har fanget ubalance i hele kampen. Og der slår han til Herderis.